Velkommen til Skovnyt. I dag sætter vi fokus på cellen, hvor de forekommer i skoven, og hvilke celler der er i skoven. Hvad er deres funktioner, og hvad gør de til? Fotosyntesen foregår overalt i denne skov, f.eks. ved dette træ, hvor at CO2 og vand og solenergi bliver omdannet til ilt og glukose. Efter fotosyntesen der forekommer respirationen. Og i respirationen der er det mitokondrierne, der modtager glukosen fra fotosyntesen. Og mitokondrierne de omdanner så glukosen til energi, så organismerne de kan oprette sin livsproces og formere sig. Og denne proces hedder så respiration. Der forekommer mange forskellige slags celler i skoven. To af dem er blandt andet dyrecellen og plantecellen. Tidligere i programmet der fortalte jeg om, at plantecellen havde en ekstra funktion med, at den kunne lave fotosyntese i forhold til blandt andet nogle andre celler, som for eksempel dyrecellen. Men som sagt kan plantecellen kun lave fotosyntese om dagen, da der ikke er sollys om natten. Og sagen er faktisk også om vinteren, der ligesom det her blad, også om efteråret, der trækker, fordi der simpelthen ikke er nok fotosyntese, så trækker farvestoffet fra fotosyntese så simpelthen ud af bladet, og derfor bliver det sådan lidt kedeligt brun her. Som sagt om vinteren, så er der ikke så meget fotosyntese som der er om sommeren. Og derfor kan man også se, at bladene de bliver brunere, da stammen den suger al energien ind fra alle bladene, så den kan overleve vinterens kulde. Så næste sommer, når der kommer sol og sådan noget til igen, så begynder træet og den nye blade, så fotosyntesen den bliver opretholdt. Der findes mange forskellige slags celler, blandt andet hudceller. Hudcellernes funktion det er, at de simpelthen beskytter kroppen mod slag, f.eks. når jeg slår. Og så har man også muskelceller i kroppen, som gør, at man kan bevæge arme og ben. Og så muskelcellerne kan kun trække sig sammen, så derfor har man en muskel på hver side af livet. Så derfor er det meget vigtigt, at alle de forskellige celler de bruges optimalt for, at organismen de kan overleve, og sådan de ikke bliver ramt af sygdomme og alt det andet. Og det var så slut for dette program omkring celler. Jeg håber, I har nydt de her 30 minutter med selskab med mig og Nikolaj V. og Michelle.